Mulernes Legatskole er et gymnasium med 900 elever. Det ligger i Vollsmose i Odense. Her går, med elevernes egne ord, alle slags mennesker, og det sætter de pris på. Jeg hedder Anders. Jeg går i 2. P på Mulernes Legatskole, og jeg har valgt Mulernes, fordi jeg skulle i gymnasiet, og det bliver ligesom Mulernes, fordi det ligger tæt på, hvor jeg bor. Og så er det meget frit herude. Alle passer ind, og der er plads til alle. Og der er mange forskellige mennesker, og du møder mange forskellige typer. Jeg bor i Bullerup, lidt uden for Odense, så det passer meget godt også. Hej, jeg hedder Camilla, og jeg går i 1. K. Og jeg har valgt Mulernes Legatskole, fordi at de har nogle rigtig gode linjer. Og det er den skole, der ligger tættest på der, hvor det er, jeg bor. Så det er nok det mest grundlæggende for, at jeg har valgt den her skole. Hej, mit navn er Hassan El-Khatib. Jeg går på Mulerne i 1. N. Og jeg går på Mulerne, fordi jeg føler, at man kan være, hvem man er. Og man kan være, hvordan man har lyst til. Og jeg bor så her i Vollsmose. Og jeg hygger mig her på Mulerne, eftersom jeg elsker bare, at man kan være, hvem man er. Kom, hvor man vil. Og lige meget, hvor du er fra, så er du velkommen her på Mulerne. Ja, hej. Mit navn er Ahmed Satayed. Jeg har valgt Mulernes, fordi jeg synes simpelthen, det har en rigtig godt sammenhold. Og vi hjælper hinanden overalt, og man kan være lige præcis det, man vil være. Jeg går i 1. N, og jeg bor på Nyborgvej. Hej, jeg hedder Maria, og jeg er 18 år. Jeg går i 1. K på Mulernes Legatskole, og jeg har valgt den her gymnasium, fordi jeg synes, det var den, der havde det bedste sådan. Der var det bedste sådan. Det føles bedst at være her. Man føler sig godt til plads, og der er plads til alle mennesker. Og jeg kommer fra Marslev af. Eleverne, eller mulerne, som de selv foretrækker at kalde sig, er bevidste om, hvad de selv vil. De er også bevidste om, at de må tage ansvar for at nå det. Lige så bevidste er de om, at de også må tage ansvar for kammeraten. Sådan er det. Nemlig at være muler.